Say you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Jeg står her på Hedegaardskolen i Ballerup, hvor der på det seneste har lagt sig en trist, en dyster, en nærmest begravelsesagtig stemning over stedet. Ikke kun en skole, ikke kun et land, men en hel nation er fuldstændig færdig. Forklaringen skal findes indenfor. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch. Jeg står her foran 9. B's lokale på Hedegaardskolen. Herinde emmede der af liv og af glæde for bare 2 uger siden. I dag er klassen tom. Herinde sad der 27 dejlige, unge mennesker. Nu er de her ikke længere. Vi vil prøve at undersøge, hvad der gjorde den her klasse så speciel, at en hel skole er gået nærmest i stå, siden at de er stoppet. Love comes slow and it goes so fast. Where you see it when you fall asleep, but never the time. Nu skal 9. B jo stoppe her på Hedegaardskolen. Hvad siger du til det? Ja, jeg synes, det er meget trist. Det må jeg indrømme. Det er også derfor, jeg sidder og tegner tårer her, fordi det jeg vil lægge mest mærke til, det er dit hår. Det var jo den dahenværende 9. C, der i sin tid klippede dit hår. Det startede, da vi var på Bøtø. God fra det dem, der har holdt din frisyre, så det vi har været meget ked af, at det nu skal gro til. Det er den ene ting. Så det har også været godt at kunne måle. Altså, man kan jo ikke se på mig overhovedet, at der er gået de her næsten 10 år, mens de har været på skolen. Det kan man jo ikke se. Jeg er jo ikke blevet en dag ældre at se på. Så har jeg kunne måle det på dem, fordi de var sådan nogle små søde nogen, dengang de startede. Ikke? Hvor, altså, de var jo ikke til at stå for, at de skulle have plaster på. Og nu er det jo sådan nogle kæmpe store rødder og altså, det er jo ikke til at forstå, men så kan jeg jo se, at tiden er gået, når man ikke kan se det på mig. Så det synes jeg også, det er lidt trist. Men ja, jeg håber selvfølgelig, at de klarer sig. Det tror jeg også nok, de skal. Så jeg vil ønske dem held og lykke i hvert fald. Det vil jeg. Vi kom flyvende med storken til dette gudsforladte sted. Fra alle 4 verdenshjørner, hvis vi tager det hele med. Og nu er de blevet voksne, ligner ikke mere sig selv. Stemmerne er forandret, men vi kender dem alligevel. Nu har du jo haft de gamle B-børn, den gamle B-klasse tidligere. Og jeg kunne godt tænke mig, om du har nogle ting, du godt kunne tænke dig at sige til dem. Ja, men det vil jeg da rigtig gerne. Jeg startede jo med jer i 1. klasse sammen med SIF i sin tid. Og I var altså bare nogle rigtig, rigtig søde små størrelser. Og så var I så gode til at snakke. I snakkede simpelthen helt fantastisk meget. Og det håber jeg, at I er blevet ved med at være gode til, at måske har kunne bruge her til eksamen. Det kunne måske have været meget godt. I 2. klasse så kom Jette til, og så fra 3. klasse var det Grete, der havde dansk. Jeg husker rigtig mange gode oplevelser med jer. For eksempel Zebra CC, hvor I var malet fint i ansigterne, og som alle de her forskellige dyr, hvor I dansede rundt og sang som de her dyr. Så kan jeg huske året efter i 2. klasse op til jul, at vi havde risengrødsfejden, et julespil med nisser og skæg og ballade.
Eller jeg kan huske i 3. klasse, tror jeg det var, at vi havde et mademne på hele trinnet, hvor vi I lavede kernet smør og lavede ost selv, og vi stegte frikadeller og spiste en herlig frokost sammen. Da jeg så stoppede med jer efter 6. klasse, der gav I mig en rigtig, rigtig god dag. I sang for mig, og I gav mig også et rigtig fint sølvsmykke. Og havde jeg nu vidst, at jeg skulle sige noget til jer i dag, så havde jeg taget det på, fordi jeg bruger det faktisk rigtig, rigtig ofte. Nu har jeg så noget helt andet på i dag. Men det er helt sandt, når jeg siger, at jeg tit bruger det, og jeg også meget ofte, når jeg tager det på, tænker på lige netop min gamle B-klasse. Så jeg vil bare benytte lejligheden, ellers skal vi små det, til at ønske jer alt muligt held og lykke fremover. Og jeg ved jo, at I er nogle rigtig smukke unge mennesker. Der var nogen, som blev elsket. Andre måtte nøjes med. Digitale vuggestuer. Og tilfældig kærlighed. Hvad det er, de vil med livet. Det kan kun de selv forstå. Og de smukke unge mennesker. De lægger livet må. Og de smukke unge mennesker. De lægger livet må. Hej Asger. Hej Per. Hvad kan jeg gøre for dig? Nå, men jeg tænkte på, om du havde lyst til at svare på et par spørgsmål om 9. B nu her, som stopper på skolen. Og det kunne jeg godt tænke mig at vide, hvad du synes, der har kendetegnet 9. B her på skolen. Altså 9. B, det er jo sådan, de er jo sgu noget særligt for mig. 9. B, når jeg sådan bare tænker på dem. Jeg kan jo huske, da de startede i skolen her. Altså de der søde små pusser, der havde de jo dig, Asger. Mm-hmm. Det var jo meget sjovt, ikke? Og Signe, det var dengang, de var helt små. Men så blev de jo sådan større og kom op i den store afdeling, og har faktisk sat sit præg på den afdeling hele tiden. Og så vil jeg sige, altså 9. B, altså sådan set også sammen med de andre klasser, men altså 9. B, det har jo været sådan nogle rollemodeller her i 9. klasse. Man kunne godt tænke, nu skal de rigtig være de store og hænge forkert ud. Men de har været nogle rollemodeller, har de. Det har været en kerneklasse. Altså man kan også se det på deres eksamensresultater. De har godt nok fået nogle høje gennemsnit, det må jeg sige. Og det gør jo den gamle her, det gør jo, så bliver man jo stolt. Så bliver man stolt. Og de er gode. Men altså, der skete jo også det. Så hen ad vejen, så gik Signe jo på pension. Hun har jo fået nogle børn. Og så fik de jo en ny lærer til dig, Asger. Og makker til dig, det var jo Pia. Og 9. B, I har bare haft det fedt sammen med Pia, hva'? Det har været godt. Og I har jo også gjort Pia stolt, det ved jeg. Men som sagt, det der med nogle gode rollemodeller for de andre klasser, det har været en fornøjelse her i jer som 9. klasse, det vil jeg sige. Og jeg vil ønske jer alt muligt held og lykke i fremtiden. Nå Pia, hvad synes du, der kendetegner 9. B? Jeg vil starte med at sige, at nu har jeg haft rigtig mange afgangsklasser, og 9. B er noget særligt. Det er en af de få klasser, som jeg er sikker på, at jeg altid vil huske. Det, jeg synes, der kendetegner dem, det er, at de har gjort, at jeg hver eneste dag har glædet mig til at træde ind i den her klasse og undervise. De er super godt selskab. Det er sjovt at være sammen med dem. Det er hyggeligt at være sammen med dem. Der er et rigtig godt engagement, og jeg synes virkelig, vi har kunne grine sammen. Ja, det må jeg også indrømme. Jeg har også altid glædet mig over at komme ind i 9. B. Har man nogensinde, eller har man været ude for at have en klasse, som har været lidt urolig eller noget, så kunne man altid komme herind, og så kunne man ligesom mærke, at det var ligesom hjem til basen. Hjem til de søde og dejlige elever. Det har været rigtig rart. Men du har også haft hvad bliver det, en tredjedel af dit liv? En tredjedel af mit liv, og været
kæmpe del af mig. Og derfor så er det jo klart, at de vil jo altid stå som noget meget, meget stort for mig. Det er der slet ingen tvivl om. Så kan du huske den første tur, du var med på? Det var til Skagen. Ja, som startede med en rigtig dårlig frisyre. Den startede med en dårlig frisyre, der blev både taget billeder af, og det skulle ikke undre sig, stadig er nogen af forældrene, der stadig har et billede liggende af mig og min nakke, der blev klippet ganske skævt, må man sige. Men så var der også episode med Sebastian og en piratkopi af en video. Og et opkald fra Copydan. Og et opkald fra Copydan, ja. Ja, det kan jeg godt huske. Hvordan endte det? Det endte jo faktisk med, at det var du og jeg, der til sidst blev udsat for en joke på Pers kontor, da vi blev indkaldt, hvor han efter sigende havde en klage fra skolechefen på os. Det viste sig heldigvis bare at være en kollega, der synes, at vi skulle have betalt tilbage, efter vi havde lavet sjov med Sebastian. Ja. Det endte heldigvis godt, men det var ikke sjovt. Jeg var ved at besvime, og du var ved at græde. Jeg kan lige så men jeg synes bestemt ikke, det var sjovt, det der. Nej, men klassen har også lavet sjov med os. Ja, det gør de jævnligt. Der er blandt andet den med smartboardet. Kan du huske den, hvor de har siddet og lavet fis med dig, indtil det lynhurtigt gik op for mig, at jeg undrer mig, hver gang du venter rundt, så skete der noget nyt op på smartboardet, og så i løbet af meget kort tid, så kunne jeg se, der sad nogle drenge hernede med en computer og kunne sidde heroppe og styre, hvad der skete på smartboardet. Ja, det kan jeg godt huske. Det slog mig fuldstændig ud af den. Ja. Og så har vi været i Berlin. Så har vi været i Berlin, og der fik vi sådan ret hurtigt, det var en fantastisk tur, men ret hurtigt fik vi indført et motto. Ja, det hed, hvad der sker i Berlin, det bliver i Berlin. Og er det nu, vi skal... Ej, vi holder fast i det. Skal vi? Okay, ja. Jeg kan huske, at vi var lige ved at komme for sent til denne her bus. Vi kom for sent til den, og den var lige ved at køre. Den havde startet motoren og alt muligt. Og det skyldes jo altså, at det var der drengene for første gang fandt ud af, at piger kunne være søde, ikke? Piger fra Lyngby. Ja, det skal jeg love for. Specielt når jeg gik rundt og var vagt om natten rundt på gangene og skulle sørge for, at de her drenge de ikke lavede ballade hele tiden. Og der var der altså noget med nogle telefonnumre til nogle piger, der lige skulle afleveres, inden vi skulle afsted. Så lige der var vi lige ved at skulle have taget flyveren hjem fra Berlin, i stedet for at have taget bussen. Ja, men det var sjovt. Ja. Så fik vi jo nogle helt fantastiske børn ind i denne her klasse. Unge mennesker, som var en stor berigelse. Det må man sige. Der var lidt mere snak i dem her, end dem, som vi havde i forvejen, kan man sige. Men meget hurtigt synes jeg, at det blev en enhed i stedet. Ja, men det er også det der kendetegner den der klasse ufattelig god til at tage imod nye, når de kommer ind. Det har været rigtig godt, og det har været en rigtig god klassesammenlægning, der er kommet ud af det. Og det der fællesskab, det synes jeg også, det er noget, vi ser, når vi forlader klassen. Når der er pause, så bliver der tændt for smartboardet, og så er det gerne Take That, eller Backstreet Boys, eller noget af det her, som kommer på, og så samles drengene i sådan en skare rundt om smartboardet, og så bliver der sunget med på alle de her meget følsomme sange. Det er ret sødt. Det har jeg ikke set før. Nej, og når drengene ligesom så har forladt klassen, så er der lige et par piger, der tager over med lidt One Direction og Simone. Hvad der ellers hører til der, ja. Ja, det er rigtigt. Og så har de simpelthen lavet deres fantastiske show. Ja, på trods af lockout og alt muligt, så tror jeg, vi kan sige, at det er det bedste i mange, mange år. Ja. Det er der i hvert fald rigtig mange, der har sagt, og det synes vi godt nok også, at det var rigtig flot lavet. Men det er det, den her klasse, de kan. De kan finde ud af at præstere og lave nogle ting, når de gør det sammen. Der er én ting, som de måske nok har haft lidt svært ved. Og det er den med kærester. Kærester. Der har været alt for lidt kæresteri i 9. B. Vi ved, der har været nogle få stykker, der har haft lidt kærester. Men alt for lidt. Alt for lidt af det. Det må vi høre mere om senere hen. Det kommer. Det håber jeg. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know
across the distance and spaces between us. You have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Where you only need the light when it's burning low, only miss the sun when it starts to snow, only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low, only hate the road when you're missing home, only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch only dies. 'Cause you only need the light when it's burning low, only miss the sun when it starts to snow, only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low, only hate the road when you're missing home, only know you love her when